Læsø er dækket af sne, og det er koldt udenfor. Det er dejligt. Selvom det selvfølgelig også er dejligt at sidde indenfor i varmen, så skal det ikke afholde en for at komme ud. Så her kommer der 8 forslag til, hvad du kan lave i sneen og om vinteren lige nu. Så følg med. Det her, det er nok mest til de voksne. Men hvornår har du sidst lavet en enkelt i sneen? Bare kom i gang. Ja! Man kan også lege den her leg, som jeg kender fra Norge. Stil dig under et træ med sne. Giv det et spark. Og så gælder det om at komme væk, inden du bliver ramt af sne. Og man kan også lave en islygte. Det kræver, at man har 2 forskellige beholdere. Så gør man det, at man hælder den største beholder halvt op med vand. Så tager man den lille beholder og sætter op i. Og så fylder man den med vand. Sådan. Det kan man jo eventuelt lige tage nogle grangrene, som er med til at stabilisere skålen her. Og så fungerer det faktisk også som pynt, når lygten er færdig. Så nu er det bare at sætte den her et koldt sted, og så bare vente. Og man kan også tage ud og kigge på dyrespor i sneen. Det var der mange af lige nu. De er nemme at spotte. Og hvad har vi mundet her? Der er noget der er lidt afslørende. Der er også noget helt særligt over at finde et uforstyrret sted i skoven. Og bare sætte sig her. Og mærke den særlige stemning, der er her om vinteren, og når der er sne. Eller tage ud og tænde et bål og mærke varmen. Soft ice i sneen. Lyder det mærkeligt? Det er det overhovedet ikke. Kig lige med i vores video på YouTube, så skal jeg nok vise, hvordan det foregår. Nu har vores lygte stået ude i cirka et døgns tid i frostvejr. Så det handler egentlig om, at vi bare skal lige have vippet den ud her. Tada! Så skal der egentlig bare et lys ind under, og så skal vi vente på, at det bliver mørkt. Så bliver den rigtig fin. Hvis man er en af de helt seje, så tager man også lige sådan et fantastisk dejligt stødbad. Ja. Yeah. Og hvis man er en af de helt rå, så smider man lige helt klunset. Det er en fantastisk måde lige at komme ud af hovedet og ned i kroppen.